for at komme igennem. Ja, og så har de for nyligt også sat op, hvad man skal kunne, før man kan komme ind. Og Freja, hun har kun været dressur, og ja, hun har sprunget, da hun var lille, men ja, at opnå de springkrav, det kræver egentlig, at man også har en springhest, og der har vi ikke, og også med dressur, ja, kan hun nå, hvad de forlanger i det. Så det betyder, at dem, der kommer ind, er egentlig kun dem, ligesom jer, der har mange heste selv, og har mulighed for at ride de forskellige stævner. Men det er også vel en del danskere, der tager til Tyskland, ikke? Ja, der er taget, men det er et senere år i hvert fald, der har man. Men vi ikke vel på grund af, jeg tror også, den er kortere tysk. Ja, jeg tror også. Så jeg tror, det kun ligger via 4 år. 4-5 år. 4-5 år. Ja. Jeg tror, det danske, det er jo minus. Det tager rigtig lang tid. Ja. Freja skal nu først på HOX, og så kan vi tage den bagefter, hvad hun så skal. Ja, jeg går på HOX. Okay. Jeg er i gang med 3G lige nu, så det er en rigtig god uddannelse, det skal man glæde sig til. Vil du så gå helt væk fra i det at have erhverv med heste? Eller? Men nu er jeg faktisk kommet frem til, at nu gad jeg godt til Berlin næste år at arbejde. Okay. I en handelsvirksomhed eller sådan. Der er noget, der er en organisation af Danmark, som hjælper unge med at komme ned og arbejde i udlandet. Ja. Så jeg tænkte, kan jeg prøve det. Så tror jeg næsten. Det bliver lidt dyrt, hvis man bare er på SU nærmest. Ja. Det må være en kulturchok at komme fra landet her til Berlin. Det tror jeg også. Men det er en virkelig en festlig by, må man sige. Ja, det er en rigtig god by. Jeg har været der i lige et halvt år efter muren var faldet. Så kunne man virkelig se stadig forskel mellem øst og vest. Men, jeg ved at tro, at det har udviklet sig meget. Jeg boede i Berlin sidste år en uge. Det var sin familie dernede. Okay. Ja, der er ikke sådan nogle komiske steder i forhold til. Altså Østberlin, det er faktisk det pæneste kvarter nu. Okay. Frem på vest. Der er bygget, altså på grund af Østberlin, det er jo helt nyrenoveret det hele. Hvor at Vestberlin, det er jo bare det gamle der står der, så det men det er rigtig pænt.